Det var et svært spørgsmål. Er det bare alt mellem himmel og jord? Ja. Så må det nok blive selvdisciplin. Altså sådan noget med, hvis man skal gøre, hvis man skal lave lektier, så skal man gøre det. Altså sådan, ikke fordi, men det der med ligesom at, hvis der er noget, man skal nå, eller noget, man skal gøre, så bare få fat til noget på det gjort. Ja. Mm. Forstår I det? Ja. Ja. Tak for jer.